Okay, så er vi tilbage. Og i den der bue der, den bevæger sig stadig. Selv med pauset. Men så... Hvorfor en bue? Hvor er du hen? Jamen, det er bare opgraderingen. De bevæger sig stadig, selvom der er pauset. Nå. Alt andet gør ikke, men selve opgraderingen på tingene bevæger sig stadig. Lad os se. Er der noget her? Tja, kommer lige om lidt, når vi har fundet på noget. Min finger er bedre. Hvis det der ikke kan hjælpe dig, hvad kan så? Ej, hvad vi bliver skidt aldrig færdige i dag. Kommer du? Yeah, endelig gå så ud. Gå så ud og ikke gå tilbage igen. Nu har vi det til en anden gang. Tænk, jeg bliver nødt til at installere det, for at du kunne komme op. Ej, hvad tænker du på? Jeg tænker på at smide ben ind. Ja, men jeg har, hvad jeg skal bruge. Nej, ikke helt. Hvad skal jeg da bruge? Jeg skal ikke med dem der. Jeg har, hvad jeg skal bruge. Ja. Er du klar til at... gå ned under? Ned under? Ja, gå ned og have fat i nogle diamanter. Du må ikke stoppe i døren. Azaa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 
Kommer du? Jeg skulle lige bytte rundt på nogle ting, jeg havde med en hakke før til sidst. Eller, Til nej. sidst! Til sidst. Attack! Vi mangler stadig at få sat de sidste jernbaneskinner op. Vi gør. Yep. Sådan så vi også kan køre på min vej. Ja. Og den anden vej bliver lidt mere stabil. Nej, den er fint nok. Og så skal det også være sådan, så man kan køre op ad trappen og ned ad den. Strammer du den ikke lige lidt? Så er der en helt anden skinne bane. Jeg kan ikke se dig. Hvor er du hen? Der er jeg du. Kan se mig. Yeah, jeg er stadig god. Hvad level er du i? 12. Jeg er 7. Bare for at se, om vi enten bliver mindre eller højere, når vi kommer ud igen. Der er ingen, der laver jernbaneskinner. Jeg er stadig god. Jeg var der, hvor der ikke var nogen jernbaneskinner lige før. Slår du dig lige igen? Åbenbart. Hvad sker der med dig? Ind med den der. Hvor skal vi hen? Sig nu ikke, der hopper det ned igen. Der var så heller ikke nogen lokke med den her gang, det var der jo sidst. Bare lige står, hvad var det, et skelet eller sådan noget, bare står der for sig selv, så hopper de bare ned fra væggen og angriber på en gang. Det var ikke fair. De havde planlagt det. Hvad har der været deroppe? Nå. Kviksand. Nå. Det håber jeg sandelig ikke. Men så er der noget galt. Åh, længere ned i regnet. Er noget i den her retning? Tja, der er kul. Nice. Og lava. Hold nallerne væk. Hey, det kan være, der er noget godt her. Tja, der er kul. Jamen, nu tænkte jeg på diamanter. Inde bag ved muren. Jeg skal sidde der. Hvorfor tror du, jeg startede med at grave her? Var det det? LOL! Jeg har ikke lyst til at grave det her med det lave, eller hvad det er. Der gik lyset ud. Der er stadig en af mine fakler. Lad os se, hvad har vi her? Vi har mere. Det er guld. Nej, jeg vidste ikke, der var guld. Jeg sagde kul. Ikke guld, men kul. Hvor har vi det der swap i hen? Hvordan kan det være, at vi ikke har lykkes at finde diamanter på vores tur igennem den tunnel der? Det er kun, når vi har været ude i gangene. Det er jo lol. Lad os se, hvad der sker, hvis vi fortsætter en smule.
uden at dække til, bare fortsætter den. Se om vi kan finde et eller andet interessant. Jeg kan i hvert fald høre en masse lava. Hvor skal jeg begynde at grave? Det nederste, jeg skal lige have. Jeg er ikke så langt nede, der er så grænse. Hvor så? Benjamin, hvorfor tror du, jeg laver fakler? Hey! Ups, du en... Jeg stod der ikke tæt på. Grav den sten der. Hey! Hey, hey, hey! Hold den anden om, den ikke herfra. Det var mig, den var efter, ikke dig. Det nåede jeg ikke. Så må jeg bare tage stangen. Fjerner du faklerne, for eksempel? Jamen, skal jeg også sætte en sten her? Ja. Du lavede ravage, du rydder op. Hvad så op med at bruge hakken til at fjerne fakler med? Det ender bare med, at du smadrer noget. Tja, der er flere derinde. Jamen, jeg tager lige her, hvor du ikke har gravet det nu. Tja, det var vist det. Alle de tons fakler lige står her. Og nu bliver det mørkt. Flyt dig. Flyt dig. Nu er en fakkel lige der, hvor du stod. Der. Ja. Kom nu, sig nu, der er et eller andet interessant herinde bagved. Tja, ikke grave. Du må ikke grave det. Hvorfor ikke? Fordi det er mig, der har hangen. Nå ja. Du skal ikke grave det. Hvis du støder på noget, så sig lige til i stedet for at grave det. Mig, der har den her. Det er mig, der har den her. Se, hvor langt jeg kom ind. Kan du ikke følge mønstret? Tja. Grav nu den der, Benjamin. Den der. Lad os se, har vi noget interessant? Jeg ser ikke sådan noget, så... Ja. Det skal da gerne himlen, det her, mand. Jeg sidder over det hele. Må jeg godt grave jern med den? Ja, det bliver til en år alligevel, men det sidder skidt over det hele. Hvad på, hvor du går? Der er hul. Men det der jernhimlen her. Hvor graver du lige hen? Seriøst? Ja. Du står stille lige der, Benjamin. Jeg kan ikke se, der er nogen diamanter her. Så prøv lige at vente. Prøv lige at komme ind igen. Hvor er der henne diamonds? Jeg ved ikke, hvor der er diamonds henne. Hvor er det nu, at... Du sagde, der var diamonds. Hvor? Hvor det ikke måtte grave igennem henne før. Det aner jeg da ikke, for du stod der hele tiden. Er det hernede? Mig, der fandt dem. Jamen, jeg så den. Du kan da ikke se dem, når du står der, din cheater. Nej, men på min skærm... Var det hernede? Ja. Jeg fandt dem. Så mange fik du. Men nu er det min. Tag det i jern der. Hvad? What? Hvad er det her for et mærkeligt vandsystem? To huller. Hvor er det dog i jern? Ja, det er over. Er der ikke mere jern der? Nå, deroppe i loftet. Tja, det kan sidde hvor som helst, så du bare åbne øjnene. Men på min skærm stod jeg, så der var diamondene, var. Du siger, der er diamonds, men så var der ikke noget der var diamonds der, hvor du stod. Din cheater. Jeg står andre steder, end du ved, på min skærm. Oj, her er pæn revne mørkt. Hvis vi har set en tid, det er swampier. Intet andet. Yep. Ja, vi ses oppe i huset. Kom her. Hvor? Hjælp! Hjælp! Det var lidt for tæt på det der. Hvordan kommer vi op herfra? Tja, det må vi finde ud i næste episode, fordi vi afslutter lige her. Nå. Så, det var det. Ses. Yes.